Bare træk dig. Ja, jeg har så. Nice move. Jeg kom væk, jeg har dig. En boiler stadigvæk. Jeg venter bare lige her. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har ikke noget våben, han har loadet en. Jeg synes det. En mere med, tror jeg. 1 under 10. Halvtag. Halvtag. Han er kort nu. Nice. Kan man bare ramme, hvor man falder også? Ja, det er det. Under 10, han havde 7. Pas. Not. Bare op, der just. Jeg smider en AV til Har du dem. ild med, Tur? Jeg vil gerne have, at vi lægger en kort og en lang ild. Første kort. Boost mig, jeg bliver Bare lige henover. Ja, jeg henover kaster en lang. muren. Ja, bare henover muren. Ser ikke noget. Okay. Jeg er ikke vildt mange nades. Jeg er på. Deploying smoke shield. Bare kom ud, jeg sidder og hold. Der er smukt. Bare... Jeg sidder på hjørnet der. Kan du smukke? Throwing flashbang. Ja. Smoker lang nu. Just de træk rundt om. Nu er jeg lige først. Molly også. Ja. En boiler. Low. Kom du er den anden vej. Ja. Du booster mig her, og trækker du dig. Okay. Tjekker lige langt. Flasher korten. Jeg har lang. En! Nevermind. Jeg har lang. Det var godt. En kort. Fed. Høj. Ude høj. Okay. Nice. Sådan! Lækkert. God nade.